Ja, jeg vil gerne fortælle lidt om de øvelser, jeg har lavet omkring stedord eller pronominer. Og her ved den første øvelse, der er det akkusativ, det vil sige direkte objekt. Så derfor så bruger jeg i den første her, jeg vasker mig, je me lave, fordi at jeg vasker mig. Yes. Og her, han vasker sig, så det er også det direkte objekt. Så derfor er det se. Ja. Og les filles nous regardent. Pigerne ser på os. Ja, det er os, de ser på, så derfor bruger man nu. Og il l'aime. Han elsker hende. Han elsker hende, så derfor er det det, man bruger. Og det samme hernede. Ils l'ont cherché partout. Så derfor bruger man også det. Og cette mauvaise nouvelle la choque. Ja. Og det her, det er også den dårlige nyhed, chokerer hende. Så derfor, ja, direkte objekt, ja. Og hernede, tu te rases tous les jours, barberer du dig hver dag. Sådan, det er dig, der er det, direkte objekt. Eller akkusativ. Yes. Og her, il cherche ses lunettes, mais il ne les trouve pas. Der er det også dem, han ikke kan finde. Og je ne peux pas vous entendre, madame. Jeg kan ikke høre dem, fru. Altså det er dem, som han ikke kan høre, eller som jeg ikke kan høre. Yes. Og så hernede til øvelse nummer 2, der er det også omkring pronominer. Men den her gang er det, bundne personlige pronominer, men her er det omkring dativ, det vil sige det indirekte objekt. Så her, il lui donne une cigarette, så han giver ham en cigaret. Så her er det cigaretten, der er det direkte objekt, og ham, der er det indirekte objekt. Så derfor siger man Louis, han giver en cigaret til ham. Rigtigt. Og elle nous montre son livre, hun viser os sin bog. Ja, så hun viser sin bog, og den gør hun til os. Og il lui téléphone le soir, han ringer til hende om aftenen, så han ringer til hende. Ja, om aftenen, så ja, det er hende, der er det indirekte objekt. Og la fille vous a demandé si elle peut venir demain. Pigen har spurgt jer, om hun kan komme i morgen. Så der er det igen jer, eller vous, der er det indirekte objekt. Eller dativ. Står i dativ, ja. Og je te réponds si tu me poses une question. Ja. Jeg svarer dig. Altså, hvis du stiller mig et spørgsmål. Så dig og mig. Jeg står i dativ. Og elle veut leur écrire une lettre. Hun vil skrive et brev til dem, som så er indirekte objekt. Og l'homme m'a parlé de sa femme. Manden har fortalt mig om sin kone. Han har fortalt mig om sin kone, ja. Så ja, det var lige det.